Hej, nu vil jeg vise, hvordan det er, man løser en helt almindelig opgave i lineær programmering. Med udgangspunkt selvfølgelig i opgave 29-24. Hvis vi starter med opgave 1, den går ud på, at man skal definere de to variabler, og faktisk 99-100% af gangene, så de variabler så allerede indgivet i opgaveteksten, hvor det så også er i denne opgave, hvor der står, at x det er antal MSK per måned, og y det er antal VSK per måned. Så kan vi gå videre til opgave 2, hvor der vi så skal samle oplysningerne i et skema. Og det er altid nævnt i opgaveteksten, men man skal dog selv sætte ind og udregne. Og her er det så vigtigt, at man husker, at der er mindre end eller større end og lige medtegn i mellemtiden, og i forhold til tid og minutter, hvor man kan se ud i højre side, der står tid til rådighed, at man er sikker på, at det er delt op i den samme nævner og tæller, så det ikke lige pludselig står i minutter i f.eks. produktionsfunktionen og i timer i samlefunktionen. Det senere hen, så vil det give et mærkeligt resultat. Hvis vi går videre til opgave 3, så skal vi så indtegne begrænsningslinjernes ligninger. Og som sagt tidligere, så er det vigtigt, at man skal huske forskel på x og y, og så større end, mindre end og lige med. Og det er sådan, bare sådan hele vejen igennem. Man gør det ved at sætte funktionerne op som det allerførste, så man kan se ned i bunden. Mens for eksempel tager produktionsfunktionen, så kan man se, at den hedder 6x plus 12y, og så 108 det. Og det handler så om her, at som det første, så skal man så isolere y, og derefter så skal man så dividere, så man får 1y. I for eksempel produktionsfunktionen, der har vi 12y, og for at få 1y, så dividerer vi alting med 12. Og dermed så kommer funktionen så til at hedde y skal være mindre eller lige med minus en halv x plus 9. Og sådan gør man sådan set hele vejen igennem. Og det kan så ses på den her funktion, eller på billedet herude til højre. Og sådan en lille bonusinfo, når du så sætter det ind i graph, så er det vigtigt, at du husker at give aksernes navne, og så lige skrive VSK, det er y, og MSK, det er sådan nede i x-aksen. Og så indsætter du dine funktioner, og så giver du dem et navn, og så kan du eventuelt også skrive formlen udenfor, altså ude til højre. Og 5. Så skal vi så indtegne løsningsområdet, så man så kunne se tilbage her, at det allerede var taget. Det er så det her stiplede grønne område, så man kan se, hvilket område der man sådan ligesom arbejder indenfor, og hvad man kan arbejde indenfor. Og så igen, det gør vi så i graph, og så op omkring venstre hjørne, der er en knap, der hedder som xy, og der skal du så for det første skrive, at x skal være større eller lige med 0, og det samme med y. Og nedenunder så skriver du funktionerne ind, og det er vigtigt her, at du husker at skrive and imellem hver funktion, for ellers så virker den ikke. Nummer 6, så skal vi så udregne dækningsbidragsfunktionen og indtegne den. Og opgivet i teksten, så står der så, at dækningsbidraget det er 100.000 x plus 50.000 y. Hvor igen, at x det er MSK, og y det er VSK. Og hvis vi går videre, så dækningsbidragslinje og niveaulinjer skal vi så indtegne nu. Og allerede før, der havde vi jo allerede vores dækningsbidragslinje, men den ligger jo stort set i punktet 0,0. Så det vil være svært at aflæse allerede på nuværende tidspunkt, hvilken vej grafen den vokser. Men dækningsbidragslinjen, eller dækningsbidragsfunktionen, den indtegnes som en ret linje i koordinatsystemet. Og formålet med den, det er, at man forskyder den helt ud, og så til man kommer til det yderste punkt i begrænsningsområdet. Og når man så er der, så har man den optimale afsætning, eller den optimale produktion, alt efter hvad det er, man taler om. Og hvis vi kigger på eksemplet her, så kan man se, at vi her har dækningsbidragsfunktionen, og så sætter man den så lige med 0, sådan så man dermed kan gøre det til en funktion. Og så isolerer vi så y, så den kommer til at hedde 50.000 y er lige med minus 100.000 x. Og den kommer til at hedde minus 100.000 x, fordi vi rykker det om på den anden side af lighedstegnet, og dermed så skifter det også fortegn. Og igen her, ligesom tidligere, så skal vi gøre sådan, at vi kun har en y, og det gør vi ved at dividere med 50.000 på hver side af lighedstegnet, fordi vi har 50.000 y.
Dermed så kommer minus 100.000 til at blive minus 2. Og funktionen samlet kommer så til at hedde y er lig med minus 2x. Nu skal vi så indtegne de her niveaulinjer. Hvis vi tager eksempel i en niveaulinje for 300.000, hvilket er en kendt værdi fra y-aksen, så kan vi så se, at 300.000 divideret med de 50.000 fra før, det så kommer til at give 6. Og dermed så vil en niveaulinje som på 300.000 komme til at hedde y er lig med minus 2x plus 6. Og de her minus 2x, det var så det, som vi fik fra dækningsbidragsfunktionen fra tidligere. Og når man så skal indtegne de to niveaulinjer, eller så skal man så indtegne de to niveaulinjer. Og derefter så skal man så parallelt forskyde, hvilket så gør en i stand til at aflæse det optimale afsætningspunkt. Og nu, når vi så ved det, så kender vi så hvilken vej der de vokser. Og så handler det jo igen bare om parallelt forskyd. Og når man så har gjort det, så får man så punktet 5,5, hvilket vil sige 5 MSK og 5 VSK. Det kan også ses på det her billede, hvor der man kan se, at N300.000 den er indtegnet. Og vi ved, at vores allerførste dækningsbidragsfunktion, den ligger helt nede i 0,0. Og så ved vi så, at den går opad, fordi at den har fået en højere værdi. Og dermed forskyder vi den helt ud til punktet i 5,5, hvilket er det optimale punkt. Og det her kan man så også udregne i Word eller på lommeregneren, eller hvordan der man nu har tænkt sig at gøre, for lige at tjekke, om man har gjort det rigtigt. Og det som første eksempel, så for at finde x-værdien, så kan man så se samlefunktionen og malerfunktionen. Dem kan man sætte lige med hinanden. Og det kan man, da det er de to grafer, der skærer hinanden i det optimale afsætning. Og ved at gøre det, så får man så den her funktion, som hedder minus x plus 10, er lige med minus 3x plus 20. Og det medfører så, at 2x det er lige med 10. Og når 2x er lige med 10, og hvis man så skal finde x, så dividerer man med 2 på hver side, ligesom man gjorde med y, så funktionen kommer til at hedde x er lige med 5. Og hvis vi går tilbage her, så kan vi også se på vores funktion, at nede i antal MSK, så giver den lige med 5. Nu har vi så fundet x-værdien, og for at tjekke y-værdien for at finde, om den er rigtig, så kan man så, for at finde værdien for y, indsættes den fundne værdi for x i et af udtrykkene fra begrænsningslinjerne. For eksempel, så har vi funktionen y er lig med minus 10 plus x, og så når vi ved, at den fundne værdi, vi har fundet, den er 5, så skal vi så indsætte 5 i funktionen. Så funktionen den kommer til at hedde minus x gange med 5 plus 10, og dermed så ved at reducere den og udregne den, så ved man, at y bliver lig med 5, hvilket bekræfter resultatet, som vi fik før. Og for sidste opgave skal man så udregne det samlede dækningsbidrag, og vi ved, at de 5x, som vi så fik, det var de MSK af 100.000, og 5 MSK af 100.000, det giver i alt 500.000. Og dækningsbidraget VSK, dem fik vi også 5 af, og de er 50.000 stykker. Og 5 gange 50.000, det giver 250.000. Så dermed i alt, så giver dækningsbidraget 750.000 kroner.